بس كده. Excuse me, Ben. Hvor langt bagud nu? Kom nu, du skal godt proppe det hele i munden. Tag chancen. Brækker dig, så brækker dig. Nu er livet kommet så langt. Bare prop det ind. Kom nu, Danny. 5 minutter. Du kan I godt. Det må du også gerne. Ja, det er grænsen. Det er, du skal ikke brække det for at stoppe. Du kan bare give op nu mere. Nu skal det hele ned. Ja. Han ligger top 10. Ud af 80 mennesker. Ud af 80 mennesker. Det er godt. Det er ikke så billede her, så. Nej. Er der noget mærkeligt? Ja.